Vil du være sikker på fremtiden, så stem DF den 19. november. En stemme på DF er en stemme på en sikker fremtid. Stem med hjertet. Stem Dansk Folkeparti. Dansk Folkeparti er det sikre valg. Dansk Folkeparti er den sikre vej fremad. Det er op til dig, men DF er den sikre vej. En stemme på DF er en stemme på Solrøds fremtid. Stem på Per Hauge. Stem på DF den 19. november 2013. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Der har jeg rod, derfra min verden går. Du danske sprog, du er min moders stemme. Så sødt velsignet du mit hjerte når.